bare trykke på. Fuck, den er 42 Signe. Lad mig lige koncentrere mig. Fuck. Hvad står der? Den er fucking 46. Ej, Signe, jeg mener, gå væk. Sig det til mig selv. Hvad er den? 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59... 10! Der er 10! Signe, blot der 10! Signe! Hvorfor sker der ikke noget? Ved I hvad? Vi er godt lige til hensyn til andre brugere. Hvad sker der? Det er godt, det er frikvarter, men alligevel. Hvad laver den? Hvorfor laver den? Nu kommer den. Nej! Signe. Telefonen. Det var det værste, der kunne ske. Den mistede internet. Nej, det er fordi, der er så mange, der er derinde. Jeg er helt sikker. Det er derfor. Der er alt for mange inde. Hvad laver den? Der er for mange derinde. Hvad sker der? Nej, vi skal have noget træ. Hvad laver den? Nej. Jeg skal med. Seriøst, hvis vi slukker for internet, seriøst, det dræber den. Gå nu, Signe. Hvorfor er den ikke til salg? Der står den ikke er til salg. Der står, den ikke er til salg. Find nu bare ud af det. Telefon. Ikke til salg. Gå på telefon. Måske er den til salg 10 år eller halv. Nej. Det står jo der. Kom nu. Måske det er 1 år, så er klokken 10. Jeg skal til Bente nu. Ja, så gå ned, menneske. Kom nu, Signe. Der står, man ikke kan købe dem endnu. Hvorfor er det nødt til at sige sådan kvækket ud? Der står, man ikke kan købe dem endnu. Hvorfor græder jeg? Fordi det fucking Wonder Woman, Signe. Hvad sker der? Fuck. Hvorfor kan man Signe, tryk kryds, og så tryk igen. Fuck.